Hvad er Liberale Alliances holdning til inflation i det danske folkeskole? Altså, vi synes, man skal passe på ved at proppe alle elever ind i klasserne. At man hellere skal tage hensyn til, at eleven kan få hjælp der, hvor det er bedst, at man kan lære så meget som muligt, og dermed der bliver taget hensyn til de behov, man har. Mm. Og det er ikke altid, tror jeg, at det er, at man bliver proppet ind i en folkeskoleklasse. Nogle gange er det, men nogle gange er det ikke. Så derfor synes vi ikke, der skal være for, at man skal bare putte alle ind i de her inklusion. Mm. Okay. Ja. Mm. Så var der også en gang, hvor jeg havde en lærer, og han havde altid plejet at sige til mig, jeg er ligeglad, hvad I laver, bare jo længe, jeg får min løn. Hvad kunne man gøre for at ændre sådan nogle ting? Altså en lærer, han skulle fyres. Mm. Han skulle slet ikke arbejde som lærer. Mm. Og jeg tror, der skal man, skolelederen, skal være mere opmærksom på sin lærer, for at sørge for, at der ikke er nogen lærer, der opfører sig på den måde. Mm. Der er mange skoleledere, som der ikke stoler på sine elever og sådan nogle ting. Det er jo så heller ikke særlig godt. Man kan sige, jeg tror, at hvis man havde nogle skoleledere, som fik mere ansvar, end de har i dag, så de kunne... så der var en... I dag, så er det sådan en folkeskole, så er der en forældrebestyrelse, ikke? Ja. Men de kan ikke fyre skoleledere. Det synes jeg, de skal kunne. Mm. Så at lederen ligesom har sit job, hvis han er god til det, og så bliver han smidt ud. Mm. Til engelsk skal han så også have mere løn, end han får i dag. Mm. men jeg tror, det der med... at der er sådan, det er svært, som du selv siger, det med, at hvis eleverne klager, hvordan skal man få systemet til at fungere, når der ikke er en, der ligesom er ansvarlig, og nogen, der kan hyre og fyre ham. Ja, hvis ikke, at man lærer så meget ud af det, hvad kunne man gøre for at forbedre det der, ligesom mig og andre elever? Hvad kunne man gøre for at forbedre samfundet til, eller folkeskolerne til at blive perfekt? Jeg tror, det er svært at få dem til at blive perfekt, ikke? Fordi der vil altid være sikkert noget, men jeg tror, at det er vigtigt, som jeg startede med at sige, at man tager mere udgangspunkt i, hvis der er nogen, der har nogle særlige behov, så kan man enten have nogle skoler, hvor man kan blive hjulpet, eller nogle klasser ved siden af, hvor man kan blive hjulpet, eller hvis det er bedst, så kan man være i klassen. Det er det der med, at inklusionen, tror jeg, er blevet for voldsomt med, at man prøver at presse alle ind i de samme klasser. Nu er der mange elever, der har forskellige sygdomme. Nogle har indlæringsproblemer, nogle har ADHD og sådan nogle ting, borderline og sådan nogle ting. Ja. Så de her, mange af dem har svært med at fokusere i timerne. Ja, og det er derfor, jeg siger, at så er det måske bedre, at man laver nogle specielle forløb, som kan gøre, at man faktisk lærer det, man skal, i stedet for, at hvis du sidder i en klasse, hvor der måske er 22 elever, og den ene har nogle særlige problemer, eller to eller tre, så kan det være, at pludselig læreren ikke kan overskue undervisningen. Kunne man ikke tage afgangseksamen på enkelt fag, på stedet for at tage alle fag? Fordi nu er der også mange, der har forskellige problemer med engelsk eller musik og sådan noget ting. Ja. Dansk og matematik. Kunne man ikke tage den enkelt fag på afgangseksamen? Og hvad skulle det... Det er ligesom mulighederne til, hvis nu man har behov for ligesom at tage på teknikskole eller sådan noget ting. Ja. Mm. Så er der nogle døre, der er åbent der. Til sådan nogle ting. Ja, altså, jeg forstår godt, hvad du tænker. Vi tænker det lidt anderledes. Altså, jeg synes stadig, man skal gå op. Hvis man skal gå op i de fleste fag, for ikke at sige alle. Men til gengæld, synes vi, hvis man nu så vil på en teknisk skole, så kan det være, som du siger, at man har et fag eller to, man ikke er så god til, og så kan det gøre, at man ikke kan komme ind. Mm. Så mener vi, at man skal have ret til at kunne komme hen til dem og bevise, at man er god nok, altså til en samtale, selvom man så ikke har. Hvis der skal være en bestemt karakter, for eksempel, eller et eller andet, ikke? Mm. Så kan man bevise, at man alligevel godt kan, selvom man ikke har fået det i skolen. Fordi enten kan det jo være, fordi man har haft en dårlig lærer, der har gjort, at man ikke kunne få det. Det kan også være, at man har været for doven, og det har man ikke har fået det ud af det, man skal. Mm. Det kan også bare være, at man ikke var så, jeg kan sige, moden på det tidspunkt, ikke? Altså, så jeg synes, at det er vigtigt, hvis man ikke vil prøve, eller altså, vil prøve, at den slags har de karakterer, man skal have for at komme ind, for eksempel, og sådan noget, så kan man altid have sådan en optagelsesprøve, eller vi kalder det samtale. Mm. Hvad kunne man så gøre, hvis nu man fylder 18, når man har stadig de der indlæringsproblemer? Kunne man så godt tage sådan nogle
kunne man så godt tage sådan noget hjælp til at fortsætte videre til undervisningen, indtil man kan åbne, tage sin 9. klasse afgangseksamen. Ja, så kunne man få sådan noget supplerende undervisning, ikke? Altså noget ekstra, for eksempel, hvis det er det, man har brug for. Jeg tror også, nogle gange kan det være, at man ikke har fået det ud af det, fordi der har været lærer, som ham du nævnte før, der sagde, åh, jeg vil fane, ikke? Altså, jeg skal bare modtage pengene, så tager vi det derfra. Mm. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at man hele tiden, uddannelsessystemet skal være sådan, så der aldrig pludselig lukker en dør, og man ikke har nogen muligheder. Det skal hele tiden være sådan, så man har mulighed for at kunne forbedre sig, hvis det er det, man vil. Så man kan komme videre i systemet. Mm. Så man kan komme videre i systemet. Mm. Mm. Hvad er Liberale Alliances holdning til specialskoler? Støtter man så? Ja. Jeg vil til så starte med det der solo, der med at spille karrieren til at få nogle politikere. Måske lidt. Det, jeg tror i hvert fald, det gjorde, at jeg blev mere kendt af det, så ved det første valg, jeg stillede op, så var der flere, der vidste, hvem jeg var, og så stemte de på mig. Mm. Fordi FC Zulu blev sendt på TV2 Zulu, ikke? Og så senere blev det genudsendt på TV2 på deres store kanal. Mm. Og i den første valgkamp, jeg stillede op i 2005, så stod jeg hver morgen og delte mine pjecer ud på stationen. Der var ikke rigtig nogen, der ville have dem. Mm-hmm. Så midt i valgkampen, så var der en onsdag, hvor der var FC Zulu fik premiere på TV2. Mm-hmm. Og dagen efter, så stillede de sig op i kø på stationen, fordi de ville have de der pjecer. Mm-hmm. Så jeg tror, det er alt ved. Det er meget ordentligt. Tak for det. Ja.